Mit navn er Ida, og jeg går i 9. A på Skals Efterskole. Jeg hedder Christian. Jeg går på Skals Efterskole, og jeg er 16 år. Det er mega hårdt i starten, og der er stress på, og man er forvirret, og man kan ikke vende sig til det, at man savner det derhjemme og sine gamle venner. Der er generelt et meget højt niveau på skolen. Og det gør jo ingenting, man lærer mere end det, man skal. Man siger noget i timerne, men man rækker hånden op, når man siger noget i timerne. Og der er en utrolig respekt til lærerne og hinanden. Og vi er alle sammen meget enige om, at når vi sidder i timerne, så laver vi noget, og vi er stille, og vi arbejder koncentreret, og vi afleverer vores ting til tiden. Der er aldrig forsinkelser, og vi kommer for det meste altid til tiden. Man afbryder ikke bare, og man har respekt over for de andre, når de taler, så er man stille. Alle kan sagtens være med. Det er ikke sådan, at man kommer, og så hvis du ikke får 12, så kan du ikke være med, eller det er ikke noget med, at lærerne favoritiserer eller noget. Alle kan udfordres et eller andet sted. Man skal have lyst til at lære, og den lyst til at lære er ikke noget, alle har fået lov til at have, hvor de kommer fra. Og så nogle gange så bliver vi også niveauopdelt, for eksempel i matematik, hvor der er meget bredt spænd i, hvor god man er, for eksempel i ligninger. Jeg går i 9. klasse, aldersintegreret. Altså, så kan man jo snildt komme på det gode hold i matematik, og så måske dem for dem, der ikke er så gode til dansk. Det er en lettelse for mange, og det er en dejlig udfordring for mange. Så. Vi deler eleverne på forskellige måder. Efter hvordan vi bedst kan arbejde. Altså hvad der passer bedst til en selv. Så hvordan vi for eksempel læser bedst, eller altså, hvordan vi bedst kan koncentrere os. Altså det vi er helt ude i, om vi skal sidde i svagt lys, eller i stærkt lys, eller om det er varmt, eller det er koldt. Det virker måske lidt voldsomt, men ja, det synes jeg, der fungerer super godt. Jeg trængte også til at sådan komme i gang og få nogle gode studievaner. Vi har rent faktisk fået et kursus i, hvordan man lærer og lærer at arbejde godt. De får nogle rigtig gode studievaner, som de kan tage med. Og jeg er blevet rigtig god til at få lavet mine ting til tiden. Og blevet også bedre til at gøre ting grundigt og vant til, at man sådan set bare kunne syge sig igennem det hele. Men har fundet ud af, at det giver noget at gøre tingene godt. De har et forspring, når de kommer i gymnasiet. Selvom det er utroligt trist at skal sige farvel til efterskole, så bliver det også rigtig fedt at komme videre, fordi at jeg føler, at jeg har lært vildt meget og er rigtig klar til at starte på gymnasiet.